I dag skal vi kigge på den her bog. Golf is not a game of perfect. Den er skrevet af en amerikansk sportspsykolog, der hedder Bob Rotella. Han har specialiseret sig i traditionel golf og har coachet nogle af de allerbedste de sidste 25-30 år, så han ved virkelig, hvad han taler om. Jeg har fået den her bog anbefalet, fordi den skulle være rigtig god til det mentale spil. Og jeg har plukket nogle guldkorn ud til jer, som vi skal se på i dag. Jeg deler det ned i 5 spørgsmål. Det første er, hvad bør du træne, og hvorfor? Det næste er problemer med inkonsistens. Og nej, jeg taler ikke om ufrivillig vandladning her. Det tredje spørgsmål er, hvilken strategi bør du spille efter? 4. spørgsmål lyder, hvordan forbereder du dig på en turneringsrunde? Og det 5. spørgsmål handler om, hvilket mindset du bør have, når du spiller. Så lad os dykke ind i det første punkt, som er, hvad bør du træne og hvorfor? Bob Rotella han siger, at du skal bruge langt det meste af din træningstid på at træne det korte spil. Og hvorfor er det så vigtigt med det her korte spil? Det er fordi, som han siger, in terms of scoring, the payoff for a good short shot is much higher than the payoff for a good long shot. Jeg deler det her punkt ned i putts og approaches. Vi starter med putts. Bob Rotellas citat fra før her går ligesom ud på, at du vil aldrig nogensinde konsekvent kunne komme til at drive, så din skive lander 1 meter fra kurven til et tap-in. Du er nødt til at udvide din komfortzone med putteren omkring kurven. De fleste plejer at tage den her circle 1, altså omkring 10 meters radius ud fra kurven, og så er det ligesom derindenfor. Det er alligevel også en 20 diameter stor cirkel, du har at ramme indenfor på dit drive. Kort fortalt, en birdie på et par 3 hul består af et godt drive og et godt putt. Så du kan ikke håbe på at lave et sindssygt godt drive, og dermed veje op for, at du ikke har fået trænet de putts. Du må i gang med at se det her putt som en styrke hos dig selv, og det kan du kun gøre ved at træne det, indtil du føler, at den sidder der. Rotella nævner også, at du skal træne, at dine putts går i kurven. Og med det mener han, at han ser alt for tit folk, der putter og misser 9 ud af 10 putts, fordi de er for svære for dem simpelthen. Og det kan godt være, at de selv fortæller ham, at det de er ligeglade med, det er bare træning. Men Rotella siger, at deres øjne og hjerne ser stadigvæk, at de misser mange skud, og det er ikke særlig godt for din selvtillid. Så han opfordrer spillere til at komme tættere på, så tæt på, som man sætter puttet og får den her selvsikkerhed i stedet for. Så træn at score i den kurv. Rotella har et godt råd til at få de der putts til at sidde der, og det er, before taking any shot, a golfer must pick out the smallest possible target. The brain and nervous system respond best when the eyes focus on the smallest possible target. I discgolf oversætter det sig gerne til et link i kæderne i kurven. Og det link skal gerne sidde halvvejs eller 2/3 op i kurven og en smule til højre for midten. Det er der, du skal kigge, når du putter. Det er det, du skal prøve at sigte efter. Er den lidt ved siden af, så er det der, hvor du oftest stadigvæk vil lykkes med at få den i kurven. Med hensyn til approaches, der siger Rotella, always aim to make it. I discgolf tror jeg, man kunne sige, ofte ser vi, at vi lægger et skud op til en sikker par. Vi prøver at lægge den op 1 meter før kurven. Og så nogle gange bliver den der for kort og bliver 3-4 meter. Det gør jeg i hvert fald. Og der siger Rotella her, gå efter kurven i stedet for. Det vil højst sandsynligt betyde, at du skal træne lidt mere et floater upshot. Noget nose up, der ligesom taber fart og højde ind mod kurven og har en chance for at gå i kurven. Du vil gerne lande på den anden side af kurven, fordi så ved du, at den fik chancen for at gå i kurven på vejen. Og det er lige meget, om du putter 3 meter kort af kurven eller 3 meter langt af kurven. Så always aim to make it. Det næste punkt handler om inkonsistens. Rotella har oplevet mange gange, at folk beklager sig over, at de ikke er konsistente nok i deres spil. Der plejer Rotella at svare dem, hvad gør du det sidste halve
minut op til, at du skal udføre det her skud. Og det er de ikke særlig bevidste om. Og det vil han have dem til at være rigtig bevidste om. Han vil have dem til at have en pre-shot routine, som han kalder det. Du skal indkode noget og gentage det. Hver gang du laver et pot, eller hver gang du laver et skud, så har du nogle steps, du går igennem. Og det er simpelthen for at få rytmen, for at komme ind i zonen, smide, hvad der er rundt omkring dig. Det kan være et vigtigt pot. Altså det er gerne der, du føler en inkonsistens, når der pludselig er nerver på det i turneringssammenhæng. Betyder det virkelig noget? Der hjælper det, at du har øvet også, hvad du gør op til det pot. Altså de første 20 sekunder op til et pot, til at disken forlader din hånd. Hvad gør du der? Det skal også være det samme, som du plejer, for ligesom at komme ind i den her rytme, som du skal bruge for at kunne sætte det pot konsistent. Det næste punkt hedder, hvilken strategi bør du spille efter? Og Bob Rotellas filosofi på det her område er ret klar. Det er nemlig conservative strategy, cocky swing. Tingene hænger sammen. Du skal ikke gå ud og spille et hul, som om du var Paul Macbeth, medmindre du er Paul Macbeth. Ellers så skal du kende dine begrænsninger, dine styrker. Du skal spille de skud, som du ved, du kan udføre. For det giver dig selvsikkerheden til rent faktisk at kunne udføre det. I det hele taget er Bob Rotella glad for det konservative, fornuftige spil ude på banen. Han siger, I don't like to see players under pressure make bolder and more aggressive choices than their plan calls for. Så når tingene begynder at gå skævt, så lad være med at prøve at lave en eller anden vild feberredning, fordi bad execution of bold shots make bad scores, som Rotella siger. Så conservative strategy and a cocky swing. Det næste punkt er, hvordan du forbereder dig til en turneringsrunde. Jeg deler den op i to. Det ene handler om en gameplan, det andet handler om, hvilken mentalitet du bør have. Bob Rotella siger, at du er nødt til at have en gameplan. Du er nødt til at vide, hvad du vil gøre på hver eneste hul, inden du står derude på dagen. Han foreslår, at man ser hullet fra kurvens perspektiv, eller hullets perspektiv, og kigger tilbage mod 10-området, for at se, om man kan lære noget nyt om hullet. Er der noget, man skal være ekstra påpasselig med? Er der et sted, man gerne vil lande? Og når man så har taget den information ind i ligningen, så er det, man begynder at sige, okay, hvilken disk skal jeg bruge? Og hvor er det, jeg gerne vil lande? Og hvad er det, jeg skal undgå at gøre her? Så du har en analyse til hver eneste hul ude på banen. Det er din gameplan. Den skal du have styr på. Den anden del handler om, hvilken type mentalitet du skal have, når du spiller den her turneringsrunde. Du skal være i den mentalitet, der hedder trusting mentality, som Rotella kalder det. Det modsatte vil være et training mentality. Og hvis du træner rigtig meget, så har du det med at være meget analytisk, dømmende over for din skud. Det skal du være. Kritisk over for din skud. Du er tålmodig, du skyder mange disks afsted, prøver at ændre alt muligt undervejs mekanisk, eller tage en anden skive, og så videre, og smider dem afsted, uden at lave din rutine eksempelvis. Problemet er, at hvis du træner det, eller du træner på den måde, så træner du også det mindset, og det mindset er ikke godt at have med i en turneringssammenhæng. Et trusting mentality er nærmest alt det modsatte af det, jeg lige nævnte. Der accepterer du, hvad der sker med skiven, efter den har forladt din hånd, og du fokuserer på det næste skud hele tiden. Og hvordan kan du gøre det allerbedst? Trusting mentality er, når du tror på, at den træning, du har lavet, kommer til at bære frugt nu. Det vil sige, at du stoler på dit eget spil. Du får lige skuldrene ned, trækker vejret dybt, og så går du op og spiller. Prøv at spille lidt mere frit. Den type mentalitet skal du have på dagen, hvor det gælder, og den type mentalitet skal du prøve at have op til dagene på dine træningsrunder. Du skal prøve at træne det her trusting mentality op til den her dag, der er vigtig for dig. Det sidste punkt handler om, hvilket mindset du bør have, når du spiller. Jeg har delt det op i modstandere og accept. Vi starter med modstandere. Mange har det med at være måske lidt for fokuseret på, hvordan går det med mine modstandere på mit kort her. Bob Rotella siger, den første modstander, det er banen selv. Det er de udfordringer, det er de træer og så OB, der er lagt op, som du skal undgå. Det er den første modstander, du skal overkomme og fokusere på. Den næste modstander, det er dig selv. Det er, om du kan holde snuden i sporet, holde din selvdisciplin, bevare roen, når tingene begynder at gå skidt, fordi du går højst sandsynligt ikke hele runden uden at lave et dårligt skud.
Så det er din næste modstander. Når du virkelig har taget godt hånd om de her 2 ting, så kan du begynde at løfte blikket og kigge på dine modstandere. Og du skal altid forvente, at de laver det bedst mulige skud, fordi så er du i et state of mind, hvor du ikke bliver chokeret over det. Du skal antage, at de laver det bedste skud hele tiden, så du kan tage det med sindsro, med stoisk ro, kunne vi sige. Det næste punkt handler om accept. Når vi taler om accept, så er det accept af, at golf is not a game of perfect. Det er et grundvilkår ved sporten, fordi vi er mennesker, og vi laver fejl. Du er nødt til at smide dine forventninger til runden. Du er nødt til at fokusere på at have det sjovt og afslappet. Du skal spille frit. Det er det her trusting mentality, vi talte om før. Du er nødt til at prøve at finde din zen, så sagde jeg det. Når du har kastet en skive, så er den ude af dine hænder. Der er ikke mere, du kan gøre, andet end at acceptere udfaldet af det skud, og fokusere 100% på, hvordan du laver det næste skud på den bedst mulige måde. Det her var de ting, jeg havde valgt at trække ud af Golf is not a game of perfect af Bob Rotella. Jeg kommer til at være meget fokuseret på de her ting fremover, og måske kan du også bruge nogle af de her tips. Jeg ønsker dig god vind ude på banen, og vi ses.